guys. Seriøst, inde i det der vindue helt dernede. Der er noget sindssygt. Seriøst, det er fucking creepy. Hjælp os. Jeg er inde med et fucking creepy ansigt. Prøv lige at se. I det der. Se, der er der en, der er inde og kigger. Og der er der et vindue, og der er en mand, der kigger. Jeg smarter dine after, mand. Han er efter os. Han er efter os, jeg mener det, guys. Han er efter os. Jeg vil have hans fødder lige. Helt dernede. Helt dernede. Der bankede derovre. Der er også noget, der bankede helt derovre et sted, i det der hus. Og, shit, der er også noget inde i det der vindue helt dernede. Shit, der er også noget i det der vindue. Det er Slenderman, min store. Han er inde i det der. Vi så dem lige for at vinke til os. Det er ikke engang løgn, guys. Og man like.